Guys, I har spurgt, og jeg giver jer det. Only shotgun! Hold da kæft, mand! Hold da kæft, mand! Der er mange her! Der er rigtig mange her! Jeg giver jer det gameplay, som jeg bed! Ja, han står på afstand, ham der. I har spurgt Johnny-drengen. Han har leveret. Only shotgun! Sikke noget liderligt gameplay, Johnny han giver jer. Altså, jeg giver jer bare det, som I vil have! Nu siger de her boys, hvad de ikke fatter? Hvad du ikke fatter? Nå, jeg ved ikke helt, hvad det er, du ikke fatter, men der er et eller andet, du i hvert fald ikke helt fatter. Er der flere bad boys? I don't think so. Kom bare. Kom bare. Det er, hvad jeg siger. Kom bare, dog. Hold on. Hvad de vil? Mit gæt er absolutely nothing. Nothing! Ej, jeg skulle så meget have været død om der. Jeg sværger ved Gud, Allah, Buddha og alle de andre. Han skulle 100% have været død. Er det et hoved, der ruller der? Det er et vaskeægte hoved, der ruller. Det var alternativt. Her var jeg. Oj, han står og kigger på mig. Jeg må nok heller lige løbe. Oj, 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 my bad. What's up? What are you gonna... Oh my god! This boss is my favorite, because I can shoot off the... Hvad er det en fjende, det der? Ej, der var en mate, der var en mate, der var en mate. Okay, rolig. Sker der ting herhen? Hold da fedt, det gør der da, vist nok. Han er i hvert fald død om der skal løbe for. Lad os lige prøve at pushe lidt ind her i det lille hus på prærien, se om vi kan finde nogle bogeys, nogle bad guys, nogle et eller andet. Hava? Hvor fanden er I henne? Når jeg er bagved jer. Åh, det er jo endnu bedre. Det er jo endnu bedre. Johnny han er kravlet over bagved jer alle sammen. Det her det er noget lort. Står der en fjende? Motherfuck. Hvis jeg må sige noget, det håber jeg selvfølgelig, jeg må. Au, for helvede. Så vil jeg bare lige sige, at det er en nemmere... Wow, udfordring end sniperen. Jesus, han fik godt nok plukket sit ansigt der. Det er en nemmere udfordring end sniperen, fordi at sniperen der skulle være sygt præcis og virkelig have lightning fast reflexes. Det behøver man ikke på samme måde med shotgun, fordi den kan bare sådan lidt spray. Altså bare spray and pray. Og så kan man stadigvæk få ganske fine resultater med den. Se der, det var endda to skud, fordi han var sygt dårlig og alt for langsom. Slider bare lige ind her. Der er ikke nogen her. Og nu er vi tæt på, så inde i huset, der er det bare, altså, ren bollefest. Så meget nemmere at challenge end sniperen, vil jeg sige. 100p. Lad os lige prøve at se, om vi kan rape nogen i deres spawn her. De har så slet ikke got it. Ej, der var den en enkelt. Ej, det er skidt. Det er fandme skidt. Det er satme skidt. Er der et eller andet build, der gør, at man kan få shotgun som main? Jeg synes, det er sådan lidt kaut, at jeg skal have et main slot, som jeg ikke får noget ud af. Og så det første, jeg gør, når jeg spawner her... Det er, at jeg skifter fra main weapon til shotgun. Er der ikke eller anden måde, man kan omgå det på, og så lade være med at tage et main weapon og få et eller andet sindssygt ud af det? Er det vores sindssygt, det der? Det er i hvert fald ikke vores mate, det der. What's up, man? Jeg synes, jeg så en. Det gør jeg. Ah, så ham. Jeg sagde jo, jeg så ham. Og så jeg, jeg så ham. Hvordan kunne du ikke døde det der skud helt up and close in your booty hole? Det fatter jeg ikke, men fair nok. Sådan må det jo nogle gange være. Jeg synes, jeg kan høre nogen, der er lige på trapperne, som man siger. Okay, det er det ikke godt. Det er det absolut ikke godt. Her kommer han. Her kommer han. Det er virkelig noget skidt, han skal. Han smed sådan proximity ind i røvhullet af mig. Jeg vidste, at min tid den var over der. Slider. Massaten, du kom lige tæt nok på, synes jeg. Men det er okay, fordi vi fik dig, og alt er godt. Hvad laver du? Udover at stå med ryggen til at bare sige, penetrer mig, Johnny. Penetrer mig. Og det gør jeg så, fordi det er en nem måde at få kills på. Det er ved bare ved at penetrere dem. Hvad sandt? Hvor er folk henne? Jeg troede, I havde totalt indtaget den her lille sniper-rede, men det havde I bare overhovedet ikke. Men så gør jeg det da bare. Der smider jeg lige sådan en proximity. Jeg kan høre nogen på trapperne. Der er sygt mange inde i huset. Jeg kan høre dem. De vader bare rundt som sådan små horunger. Bro, jeg tror sgu lige, jeg går ned og så hilser på dem. Hvor er I, mine små fugleunger? Der var I. Jeg ser jo, jeg kunne høre dem. Og sådan skal det gøres. To stykker mere. Tre stykker mere. Det er en fin lille streak, jeg har gang i her. Please sige, du løber efter mig. Løb efter mig. Tak skal du have. Tak skal du have. Oj, det var så tæt på, mand. Han fik et kæmpe skud i bæret, ham der. Prøv lige over, hvor han tog i, mand. Satans. Og vi har da fået en attack chopper kun ved hjælp af shotgun. Så et eller andet rigtigt må vi da gøre, fordi den kommer i hvert fald ind nu. Og vi har også fået en missil. Så altså, der er et eller andet, vi må gøre rigtigt her. Wow, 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 wow. Oh. Oh my god, prøv lige at se killfeedet! Johnny til Jesus! Og min attack chopper, ikke også? Den kommer bare til at rive deres røvhul fra, fra hinanden. Der var lige to kills af ham, som jeg ikke fik. Og min attack chopper nåede slet ikke at komme i luften nærmest. Hvad mener du? Hvad mener du? Men her er han. Johnny til Jesus. Play of the game. Lige røven. Lige røven. To gange røven. Double penetrated. Twin dog på tankstationen der. Kæft man, det var også bare lækkert der. Og så ham der, han var bare sådan, kom efter mig, kom efter mig. Og det gør han. Og så ved jeg bare, så er det KK.
Når jeg har cover tæt på, altså, så er det bare spredt havl op i din røv. Sæt mavelig, at jeg fik ham den sidste der. Hvad ender vi egentlig på? Jeg tror ikke, det er noget... Ej, 34-5, det er ikke noget specielt, men fair nok. Åh, stop nu. Der! Tak skal du have, og du blev simpelthen det kill, som unlockede en ny camo til Dada. Og der fik jeg dig igen, faktisk. Jeg er ret sikker på, du var ham, der spawnede og løb lige ind i huset, hvor så Johnny han sagde, velkommen til med ven, Dan. Det var sindssygt. Du skulle have set det, der skete med dine homies. Det var for sindssygt. Jeg slider over til bussen. Det tror jeg, det er min nye favorit. Ham der, ham kigger. Jeg er stuck in the washing machine. Hold da. Jeg har sjældent set så mange boys et sted. Hello! Kæft, det var Rambo, det der. Så I det, hvor jeg bare sådan hoppede over. Altså, virkelig Rambo. Hvordan? Jeg er altså ved at lade. Jeg ved ikke, om du vil skyde mig, eller om jeg skal skyde dig. Men jeg var ved at lade i hvert fald. Okay, helt sikkert. Granater må man godt bruge. Jeg ved ikke, om det er only shotgun, men granater, det må, de er altid lovlige. Hallo? Okay. Ham der, han var lidt en sneaky her. Hende der, hun er lidt en død her. Hvad sker der her? Altså, jeg kan slet ikke følge med. Altså, der er bare bomber overalt. Jeg ved slet ikke. Hvem er du overhovedet? Udover, at du er sådan en ninja, der kommer snigende. Hvis de spawner bag mig nu, så er jeg fucked up. I skalle. Jeg troede, du var en fjende der. Det var det ikke. Men der er en... Nej, jeg skal ikke tage min kill. Jeg er over bag ved dem, og det er perfekt. Okay, jeg ved, der kommer en her. Jeg ved, det er en kogekone. Jeg ved, der kommer en til her. Nej! Jeg ved, om jeg egentlig sådan er den bedste shotgun-spiller i verden. Altså, det kunne jeg godt gå hen og være. Prøv at se, jeg har da double kill. Ja, jeg ved ikke helt, hvor han bør ham der. Og der var i hvert fald et kill. Det er det mest rodet kill, jeg nogensinde har fået, men der var et kill. Ui, det var faktisk lige før. Det var et triple kill. Det var det mest rodet play, jeg nogensinde har vist det der, tror jeg. Og det kommer jeg til at inkludere, bare fordi det var sjovt, fordi det var så rodet, som det var. Ham der, han burde virkelig være død mange gange. Jeg ved slet ikke, hvor han er. Fik jeg ham med en granat? Nej, det gør jeg nok ikke. Der er i hvert fald en her, som bare vælger at sige, jeg skal lige op i huset. Jeg er en rigtig kokon. Jeg kan godt lide at gå på trapper. Hvad var der i fedt? Hvad fanden i helvede? Jeg er forvirret. Hvordan kan du ikke dø? What up, my boys? Hvor fanden er den der? Hvor er du henne? Nå, der her. Jeg synes nok, jeg så en, der bare lige sådan havde valgt at blive bilhandler og bare stod bag den. Er det dig, der har en sniper? Okay, jeg tror, jeg er fucked nu. I har alle sammen sniper. Og I når med hver kogkællinger. Der er eddermed mange granater her, boys. Der er mange granater, boys. Jeg siger det bare, der er mange granater! Der er sgu noget fjenden! Jeg synes nok, der var en. De kommer fra venstre nu, så er jeg fucked. Ej, nu spawner vi simpelthen her. Okay, det havde jeg absolut ikke regnet med, men nu spawner vi simpelthen... Ja, jeg går ind i alt muligt grøggranater og pisser lort! Altså, jeg kommer til at charge ind i røven af jer alle sammen nu. Altså, hvis jeg var jer, så ville jeg til at stramme røvhullet. Fordi jeg er på Christine. Hold da fedt. Det var lidt sketchy. Jeg tror lige, jeg smider den her, og så er jeg bare sådan lidt... Se jer! Proximity mine just gave you a kill, Johnny. That is pretty dope. Congratulations on that kill. I say thank you, my man. I am very... Jeg fatter ikke det spil her nogle gange. Her er der en granat. Prøv at sukke en de snips. Eller granaten. Du kan sukke en, hvad du har lyst til. Jeg kan se, der er nogen heroppe, som skal misbruge deres røv. Han har simpelthen lige smidt en granat. Okay. Det var en alternativ strategy fra my man. Jeg kan se, der er to herovre faktisk. Der var en af dem. Der var den anden. Johnny Teddy Jesus. He is firing up this shotty. Som om det var det sidste, han gjorde i hele den hvide verden. Jeg smider faktisk lige den her. Det er en taktisk placering af en proximity, som verden sjældent har set. Prøv at se, hvordan jeg får et proximity kill. Jamen 1, 2, 3. Var det en fjende? Eller en mate, det der? Det var en mate. Your proximity mine has been destroyed. Hvad mener I? Må jeg se engang, hvad mener du? Nå, vi skal skyde til røven. Det er vist, hvad du mener. Hvem er det, der render rundt herinde og dræber mine mines? Who is that? Who's that? Is it you? Is it me? Er der en fjende her? Jeg kan ikke rigtig finde rundt. Er der? Ja, okay. Jeg synes, der var en på radaren, men det var det så nok ikke alligevel. Men her, der kommer der et klokkeklart kill i hvert fald. Der. Thank you. En 5-streak. Nå, Johnny. Du er da rigtig fint på den, hva? Rigtig fint på den med sådan en 5-streak der. Det er træls, det er, der kommer nogen hernede. Fair nok, men jeg kan ikke rigtig gøre så meget. Jeg kan stunne dem lidt og drille dem lidt, men jeg kan ikke rigtig gøre så meget, fordi at... Ja, jeg har en shotgun på afstand, og det er bare ikke altid det smukkeste i hele verden. Jeg tror sgu lige, vi vælger at gøre den her. Tak skal du have. Killfeedet er freaking on fire, Johnny Tedder Jesus. Hvor er det, de er henne? Det er herhenne. Ej, han døde. Jeg var lige på vej hen for at nakke ham. Så kommer min teammate bare lige og tager alt det sjov ud af det. Der var en den der. Hold da fedt. Altså, jeg er da på en streak nu. Det må man give ham. Johnny Tedder Jesus.
going on them streaks. Der er nogen, der tager på ferie. Johnny, han tager bare på streaks. Satans, han var min ham der. Han var min. Okay, lad os lige prøve at gå ind ad siden her. Se om vi kan spotte nogle bogeys. Åh, var det en fjende og en en sentry, eller hvad? Jeg tror også, der er nogle baddies derovre. Men jeg synes, min streak den er for guld værd til at spille på alt muligt. Defeat! Hvad mener du? Hvad mener du? Jeg var så godt i gang.